Hej, det er mig, der skal være sammen med jer på jeres personaldag den 24. marts. Jeg hedder René Øenslager, og i det her mail, der finder du 2 vedhæftede pdf-filer. Den ene, det er en, du har set i forvejen. Det er programmet for dagen og formålet, så du kan sætte dig ind i, sådan, hvad der skal ske i løbet af dagen, og der også er en frokost undervejs. Det andet er et lille forberedende hjemmearbejde, du skal lave. Det er en energidagbog. Hvis du printer filen ud, så får du sådan 2 sider her. Her var den ene, og her er den anden. En energidagbog handler om at lave en dagbog over 1 til 2 dage, hvor du sådan skriver ned i dagbogen her på side 2, hvad er det du egentlig går og laver på arbejdet. Ikke sådan i detaljer, men sådan i hovedtræk. Hvad laver du den time? Hvem er du sammen med? Hvad for nogle opgaver har du gang i? Hvad er det, der fylder i din hverdag? Husk også at få skrevet de ting ind, der sker imellem møder og imellem opgaver. Skriv, hvad det er for opgaver, du laver. Skriv, hvad for en energikarakter det efterlader dig med efterfølgende. Altså er det sådan, du er fuldstændig drænet og tænker, det var godt, det var overstået, så er det måske en minus 5'er. Og hvis det var sgu en god opgave, det vil jeg godt have nogle flere af, så er det måske en plus 5'er. Prøv at se, om du kan bruge hele skalaen, hvis du kan det, selvfølgelig. Det gør ikke noget, hvis du har flere opgaver inden den ene side her, så printer du bare en side med. Tag dit energidagbogsnotater med på jeres personaldag den 24. Jeg glæder mig til at møde jer alle sammen. God arbejdslyst.